Det er strålende vejr i dag. Ja, det er bare så dejligt. Nå, du har hentet havestolene. Jepper. Ej, hvor er de altså pæne. Ja, lad os nu lige se, hvordan de tager sig ud. Sig mig gang, har du set noget til Felix? Ja, han sidder vel fast i kattelemmen, som så vanligt. Har han spist ikke engang sin mad i går? Ja. Hvor du have hortensian? Hortensian ved siden af bunderosen. Nå, jeg troede, det skulle se pænt ud. Det kommer det også til, hvis bare man har smag. Hvad med klematisen? Klematisen, den skal også flyttes. Nu igen? Ja, for søren. Ellers så sagde jeg det nok ikke til dig, vel? Ja, Bent? Ja? Nej, det siger du ikke. Jeg kommer over med det samme. Ja, okay. Hej så længe. Det var naboen. Hvad? Ja, de har fundet katten liggende i baghaven. Felix! Han er død. Nej. Så. Jeg kan ikke forstå, hvor han var blevet af. Nej, jeg skal nok tage mig. Jeg går derover med det samme. Når jeg kommer tilbage, så kunne man måske tage en lille gravøl. Herregud, det lille skvat, altså. Hej, moster Hanne. Hej. Astrid og Hans, det var hyggeligt. Ja, vi kom lige forbi, og vi synes, nej, at... Nej, herre Gud, du har allerede hørt det. Ja, vi har lige fået det at vide. Oh, no, yeah. Hvor ved I det fra? Nej, vi er lige blevet ringet op, så vi har også først lige fået det at vide. Ja, vi er lige blevet ringet op lige nu her. Ja, Bent, han synes, at vi skulle have en gravøl, så vil I have en med? Ja, tak, det vil vi gerne. Ja, tak. Bare sæt jer ned, ikke? Ja, tak, moster Hanne. Nå. Hun er også ked af det, var. Ja, og det er der sådan set heller ikke noget at sige til. Nej. Vi har alle sammen holdt uendelig meget af onkel Børge. Men 97, det er nu også en flot alder. Ja, han var da frisk til det sidste. Sådan vil vi alle ønske at skulle herfra. Ja. Nå, hej med jer. Hej. Ja, vi kom lige forbi, og Hanne bød på en gravøl. Ja. Det er jo en trist dag. Ja, så smuttede han jo den gamle ballademager. Smuttede? Vi synes, det er trist. Jo, det er jo naturens gang, ikke? Han var sgu så stivbenet til sidst. Han måtte stå op under middagsluren. Værsgo. Ja, tak. Værsgo. Men sov han så stille ind? Nej, han faldt om i naboens baghave. Hvad lavede han der? Ja, han var vel brunstig, som så var det. Af hvad var han? Ja, han hoppede sgu på alt, hvad der bevægede sig. Ja. Skål. Ja, skål. Skål. Skat, du skal lige huske det der mit. Nå ja. Nej, vi kommer også forbi, fordi vi gerne vil tilbyde at være med til at bære. Og bære. Ja, til begravelsen. Er det ikke at gøre lidt rigeligt ud af det? Ja, det kunne sgu da egentlig være meget sjovt. Så kunne vi lægge en krans ved sandkassen. Han var så glad for den sandkasse. Ja. Undskyld, jeg tror ikke, jeg er helt med. Nej, det er jeg vist heller ikke. Ja, så begraver vi ham i baghaven. I baghaven? Han elskede den baghave. Han hoppede altid ud af vinduet. Ja. Så kravlede han op i birketræet og sad der og hylede. Kan du huske, når han gemte sig bag rhododendronbusken? Hvad lavede han der? Åh, du ved, bummelum. Ja. Man kunne lige se hans krumme ryg og stridørene. Det lyder da også rigtig sødt. Ja. Ja, jeg må hellere se, om jeg kan finde en papkasse til ham. Vi begrav ham i en papkasse i baghaven. Ja, han er jo ligeglad nu, ikke? Men må man godt bare sådan begrave i baghaven? Altså, min veninde, hun begravede kisser i kolonihaven. Hvad?
Nå ja, i en stor sæk selvfølgelig. Jeg smutter lige over og henter ham. Vil du hente ham i en trillebør? Nej, det var simpelthen dråben. Hvis I vidste, hvor meget vi holdt af ham. Papkasser og kolonihaver, det her, det er blasfemi. Jeg ringer til kommunen. Jamen, pas nu på blodtrykket, skat. Ellers ender vi to i en sort sæk og ryger til stor skrald. Åh, Gud! Hold da op, den der helt gal, hva'? Han er lige til den lukkede, du. Vi må hellere lade være, hva? Nej, jeg synes, at vi skal give dem et minde. Jo, ligesom den gang med uglen. Ved I hvad? Hvis I tager det sådan på den der måde, ikke også? Så dropper vi det. Ja, ja, ja. Vi kan selvfølgelig ikke begrave ham i baghaven. Åh, gudskelov. Vi sender ham til udstopning.